My best friend gave me the best advice. He said each day's a gift and not a given right. Leave no stone unturned, leave your fears behind. Om det er så snod. Om det er det virkelig. Emma kan. Åh nej. Hej. Hvad så? Vi snakker jo. Vi sad faktisk lige og snakkede lidt om længe, fordi... Kan vi ikke se senere? Kan vi ikke måske se senere? Vi skal lige snakke om noget. Nå, men hvad snakker vi så? Ikke rigtig noget. Okay. Vi ses. Vi kan prøve med at kigge om Emma. Hun er blevet så underlig, siden hendes mor døde. Ja, det er så sygt. Hun er så underlig. Hun er blevet underlig, siden hendes mor døde. Jeg kan ikke fatte det. Jeg har bare været. Mor, må jeg også drikke mælken? Nej, jeg vil ikke have det.